Hej og velkommen til gruppen Going to Philly. Og i dag, Bestående af Sebastian, Jonas og Sandra. og vi vil snakke om aktivistiske udenrigspolitik Vi mener bestemt, at Anders Fogh grundlagde den aktivistiske udenrigspolitik. i Danmark. I hvert fald i Danmark. Hvorfor? Han gik sammen med USA i krig mod Iran og Afghanistan, og det her er et tydeligt tegn på aktivistisk udenrigspolitik, fordi han gør noget blindt. Han har ikke rigtig haft nogen grund til at gøre det alene. Han gjorde det kun fordi USA, de gjorde det, og det kan godt være, at man har lagt et fint tæppe over, der hedder, at det var for demokrati og mod terrorisme, men man gik kun ind i Iran og i Afghanistan, fordi USA gjorde det. Og man har set det der før, at man har gjort det, men det var Anders Fogh, der fik ideen om at gøre det i Danmark, og man ser også Lars Løkke, der har gjort det sidste år igen. Og den er også blevet, man har set det under den kolde krig. Den kolde krig. Yes.